Da-da! Vi er ligesom hurtigt i gang. Det er to minutter. Da-da! Fik lige en shiny mere. En midt i pakken her. Da-da! Level 41. Da-da! Shiny! Shiny! Det står faktisk allerede nede i hjørnet, men den kom der. Da-da! Level 42. Hvor er det bare mega hype. Level 41. Level 41 og level 42 på samme dag. 98% Rhyperia. Altså, det er vildt. Det er rigtig godt. Og har nu Rock Rigger, som er det, den skal have. Op på hovedet, Jette. Den ser sådan her ud, i øvrigt. Fordi du ikke spillet engang. Hvad sker der med de pokestops? Det er jo helt sindssygt. Fordi du ikke... Prøv lige en gang, og se, hvor jeg er henne. Så er der der, som vi har en rimelig cool gruppe med. Nu fucker vi den også. Så kan vi også få alle sammen med i baggrunden, hvis I har lyst til det. Hej med jer, og velkommen til Sokersparken og Community Weekend. Jeg kan se, diverse spawns fra 2020, de er allerede startet. Og vi er ikke helt startet med Community-fokuseret weekend endnu. Det gør vi først omkring kvarter. Men det, der er fedt, det er, at selve eventet er faktisk startet. Det er bare ikke de 6 timer med mega høj shiny chance og stardust og så videre, æg der klikker hurtigere. Men Pokémonerne, de er allerede nu. Men det jeg faktisk skal starte med at gøre nu, det er for det første har jeg sat armbånd til kun at spinne stops lige nu, for jeg skal have nogle flere items. Jeg har ikke så sørens mange bolde. Det kan også være, at jeg skulle løbe ned i nogle af de her gyms og hoppe ind en gang. Men ellers så du kan faktisk allerede inden vi starter, lave udviklingerne på de forskellige Pokémon. Jeg har lavet et tag hernede, der hedder Community Day, som jeg skal have udviklet, fordi jeg var så heldig, at jeg fik traded mig til en 100% Electabuzz. Det er mega nice. Og den skal jeg så have udviklet, fordi det kan jeg lige så godt. Lige så godt udvikle nu, hvor det hele det er aktivt. Og der er også en eller to andre mere, jeg lige skal have udviklet oveni. Fordi at det kan jeg så godt gøre nu, mens det ikke er sådan et super vigtigt tidspunkt. Men om ikke andet, det er mega fedt at have nogle 100%'er med Community Day angreb. Fordi det her, det er nu en Electivire med flamethrower. Så jeg kan godt lige fjerne den her. Og nu kan jeg behøve at have det her tag på den mere, for du behøver ikke at huske på den mere. Nu har jeg faktisk udviklet den. Og det er egentlig lækkert nok. Så en anden Pokémon, som I sikkert har mærke til, at jeg har gået rundt med rigtig, rigtig længe. Det er min Haunter. Det er min 100% Haunter, som jeg har gået rundt med I rigtig lang tid. Og den er helt gratis at udvikle, fordi den er traded. Haunter til gengæld er gratis, når du har byttet enten Gastly eller Haunter. Og den her skal bruges til noget mega gengar på et tidspunkt, vi skal bruge den til det. Og det bliver fedt nok, når vi skal bruge en mega gengar til et eller andet, der bliver svag overfor spøgelse. Så skal vi lave en 100% lucky mega gengar. Men det bliver sikkert lige i dag. I dag kan det ikke betale sig for mig at mega udvikle den. For jeg vil gerne gemme min starters en lille smule, for ligesom at prøve at komme op på noget starters rekord efter de to dage her. Fordi der kommer til at være dobbelt fang starters imellem, hvad hedder det, 11 og 17. Både i dag og i morgen. Men 100% lucky gengar. Det er altså nogle nice ting. Og så vi har jo fået angreb tilbage fra 2019. Så sådan en som Mudkip, der har haft 2019 community dag. Den har jeg fjernet angrebet her fredag aften. Jeg håber, I fik gjort det, da jeg lagde nyhedsvideoen ud. Og så kan jeg nu køre den op og få angreb, så altså Hydro Cannon på Mudkip. Og det er sådan en Shadow Mudkip, og det er faktisk en rigtig stærk. Det er en max attack, tror jeg, var det 86-87%. Så den ender med at blive Shadow Swampert med virkelig, virkelig gode angreb. Jeg er lidt i tvivl faktisk om, det her kommer til at blive en video, hvor jeg udvikler mest, eller en video, hvor at jeg, jeg fanger mest. Fordi vi laver en hel masse den weekend her, og hvis jeg prøver bare at få en lille del af det med i videoen, så bliver det en meget lang video, eller måske to videoer. I kan næsten ikke se mine fingre nu. Jeg har været meget rigtig smart i dag. Jeg har sådan nogle arbejdshandsker, og så har jeg lavet hul til både pegefingeren og tommelfingeren, så jeg også kan lave quick catch. Og så er det første, jeg er færdig med at optage sådan nogle ting, ikke at behøve at skulle skynde mig nødvendigvis. Så det kan godt være, at jeg får skiftet rundt, sådan, så jeg har nogle andre handsker på, for jeg har nemlig et ekstra sæt handsker med. Så Swampert, Shadow Swampert med Hydro Cannon. Og der skal selvfølgelig udvikles mange flere. Det her tag, det er virkelig dejligt, fordi så kan gøre ting meget hurtigt. Jeg kan se her nogle Pokémon, jeg har liggende, der helt klart også skal udvikles. Nogle Totodile, nogle Seedot overvejer, men omvendt, jeg behøver ikke udvikle dem her lige fra starten af, fordi hvad nu hvis jeg får en bedre løbet af dagen? Men de her gamle 19 Pokémon, så for eksempel en Mudkip, dem får vi jo kun fra æg og raids. Jeg har ikke tænkt mig at lave raids efter, men måske klikker et æg eller to. Ellers så 18 Pokémon, dem får vi over det hele, så jeg behøver ikke udvikle flere lige nu, men jeg havde lige de der.
100% og rigtig gode og shadows og sådan noget, som jeg simpelthen ikke kunne lade være med at udvikle lige fra start af. Så items til mig, det bliver godt med nogle flere bolde. Det går så meget sjovt lige at få en shiny inden vi starter, men oddsene er ikke så store, så jeg skal godt nok klikke på mange, hvis jeg vil have en shiny her fra starten af. Det kunne selvfølgelig være komisk lige at starte ud med det. Ellers så skal jeg snart tage nogle screenshots på, hvor mange Pokémon jeg har fanget, inden vi startede. Jeg ved ikke, jeg har ikke rigtig noget formål med at lave en rekord. Jeg har tænkt mig at prøve at fange en masse. Jeg ved ikke, om jeg kan lave en rekord. Men vi starter i hvert fald ikke ud med en shiny. Men det skal også blive rigtig fedt. Nå, ved du hvad jeg kan gøre lige med det samme. Jeg kan lige så godt gå ind i shop. Og ja, for det første få min gratis Ultra Balls. Hvorfor ikke? Det sætter jeg pris på. Det er en virkelig fed ting, det er gjort her i forbindelse med Community Weekend. Men så også, vi har fået en rigtig, rigtig fed Community Day Box med begge Elite TM's. Det er lækkert. Det er virkelig lækkert. Så det skal jeg så også købe. Så der er styr på det. Så skal vi have styr på nogle opgaver. Vi skal have sat noget incense over. Oh, den her kan vi også lige så godt faktisk købe den. Jeg håber, der er nogle ekstra Sinnoh Stones i det her pas for i dag. Ellers så ved jeg ikke, at det er 6 kroner. Yes. Så har vi en lille historie, som vi også kan arbejde lidt på. Som jeg virkelig håber har. Den er ikke kommet frem endnu. Okay, fair nok. Den kommer sikkert frem, når vi starter her kl. 11. Men så er vi ligesom i gang. Da-da! Vi er ligesom hurtigt i gang. Det tog 2 minutter at finde den første shiny. Så det er en af shinies'ene fra først på året. Jeg tror det var februar det her. Der var Piplop Community Day. Så en shiny, som jeg har knap så mange af. Fordi det var lige inden der kom de her 6 timers. Så det er okay at få lidt flere af dem. Også fordi at dens fuldudvikling Empoleon faktisk er rimelig god i Ultra League. Det ligner ikke helt PvP, men det er sådan okay det her, i det mindste. Jeg fik noget Excel candy, kan jeg se. Så vi skal have nogle bolde. Vi skal have tjekket nogle Rhyhorns, vi også rigtig gerne have. Det var jo januar, tror jeg. Så det var heller ikke sådan alverdens shinies til. Jeg har godt nok både shiny og 100%. Så jeg står ikke, at jeg savner Rhyhorns. Men det kunne fedt nok at få en shiny og 100%, ikke? Hvis man har lov til at være så virkelig heldig. Hallo, gider du at blive bolden, Rhyhorn? Så har vi også, nu fik jeg en professor nede i hjørnet, som der sagde, hey Jesper, der sker noget nu, så jeg skal lige ned og se, hvad han har at sige til os, og om der er nogle opgaver, der giver Sinnoh Stones, for det kommer til at være dagens begrænsning til de udviklere, der rent faktisk skal bruge Sinnoh Stones, som vi måske kan huske fra videoen af. Så jeg vil sige, at ham, den kære professor hernede, han har en hvid baggrund, det ser sjovt ud, der ligger noget pas på bordet, og jeg skal fange nogle piplop, kan jeg se. December Community Day. Okay, Piplop, Rhyhorn, Abra, det er nogle af de første. Det er faktisk de 3 første. Så må ikke jeg skal fange nogle af de andre på de næste sider. Ja, er der noget Today Tab? Det er der. Det giver nogle bolde. Jeg skal transfer. Jeg skal fange nogle forskellige. Fange 40 i alt. Okay, måske kommer der noget mere. En dag og 5 timer. Okay, så det er faktisk, jeg har fra nu af og frem til i morgen. Når, hvad hedder det, eventet næsten er slut, kan jeg se. Måske har den talt op til 6 timer. Og der lå en Elite TM. Det er rigtigt, vi fik en Elite Charge TM. Så jeg skal fange med fokus på nogle af de første, der har været i år. Så Abra, Piplop, Rhyhorn. 15 af dem. Det er ikke så svært. Og så skal jeg fare videre og se, hvad ellers jeg får. Men shinies, opgaver, TM's, Sinnoh Stones. God start. Virkelig lækkert. Åh, lopper. Der var en til. Så en Piplop til. For ikke det skal være løgn. Hvorfor pegner jeg på den? Jeg tror, jeg har masser af candy til den. Men alligevel, det er bare ren refleks. Og tænk, yes, det er en Pokémon, vi skal have candy til. Det må vi hellere give en pineapple. Så ja, spændende. Vi har også i weekenden her, Community Weekend, det er desværre overstået, når I får videoen her. Men der har vi også nogle anderledes raidbosser. Ellers så har vi jo normalt har vi jo Kyrim resten af måneden, men vi har fået Reggie. Så vi har fået Reggie Rock, der står lige her. Og ser rigtig sej ud. Jeg tager den måske, når mit starpiece er ved at løbe ud. Jeg skal nok lige have ventet med at sætte den på. Men jeg vil godt have noget Stardust med det her starpiece på. Og så i Jojo er jeg ret tæt på at blive level 41. Jeg mangler kun de her raids, som jeg bestemt ikke har haft travlt med. Jeg prøvede ellers dem, hvor I fik den video med Duo Kyrim. Der prøvede jeg at lave en masse raids på en dag. Der var bare ikke særlig mange. Men 6 raids, så vil jeg 41. Så det er sådan en okay chance for, at det bliver i dag. Tada! Der var så med en Rhyhorn i shiny. Det er lækkert nok, så 3 shinies på 12 minutter. Det er noget bedre, end statistikken plejer at være. Og det her er faktisk en af de shinies, vi står og savner. Så den må gerne være rigtig god og knap så irriterende, som den er lige nu. Og vi skal bruge den til opgaven med at fange Rhyhorns, Piplops, Abras. Her i første omgang af Community Day. Så lad os håbe, at den er rigtig god. Den her Rhyhorn, vi var 7 ud af 15. XL Candy, det skal vi også bruge.
Det er også noget, vi skal bruge rigtig meget af, fordi de her Rhyperias, de bliver rigtig gode. Den her Rhyhorn er dog ikke så god, men der skal nok komme flere i dag. Men ikke sådan, Kenny. Det bliver vigtigt. Det er faktisk næsten mit fokus her i weekenden, fordi jeg har spillet alle Community Days i år. Så det er bare at få en masse XL Candies, så vi selvfølgelig får indhandlet dem, jeg ikke har lavet gode udviklinger af, som vi gjorde lidt af i starten. Og skal gøre lidt af til sidst også. Mere XL Candy, hvor det ligger. Tada! Der er da godt nok fyret op for Shiny i dag. Det er da vildt. Det er den fjerde Shiny på 17 minutter. Så det er tæt på at være en hver 4 minut. Enten har de skruet op for det, eller så er jeg lidt mere heldig i dag, end jeg plejer. Men big deal. Det vil være mega fedt. Få en masse Shinies. Så det kan være shinies, den er med at blive problem efter den her community weekend. Fordi jeg har jo i forvejen x antal 100. Hvad jeg for sjov skyld bare lige skulle søge efter det. Søge efter shiny. Shiny, jeg har jeps, 800 shinies i forvejen. Så hvis jeg ender med at få det 100 mere på den weekend her, så skal der starte ryddes op. men hyggeligt, der er det i hvert fald. Masser af shinies, der er allerede tre forskellige. Det sætter pris på, vi skal have en masse forskellige. Vi skal have en masse med nogle gode stats. Sådan der, yay, en shitot shiny, og det var næsten en kvarter uden shiny faktisk, det var lidt overrasket over. Men stadig langt foran statistikken, for jeg har også sprunget en enkelt shiny over, så jeg er på 6 shinies nu, på 37 minutter. Det burde jo være en time om i princippet at få det her. Regirock, vi tager den alligevel. Jeg var sådan lidt, skal jeg rate i community dag i tiden? Ah, men den har jo fået udgivet sin shiny, og den har jeg jo ikke endnu, og... Den tager ikke så lang tid at lave. Ja, det var heldigt nok. Så det tager ikke super lang tid at lave, når vi er så mange. Så nu tog den selvfølgelig til sidst i tiden. Så hvad hedder det? Vi er 7, ikke? Men det er stadig fint. Jeg burde tage omkring halvdelen af den selv. Så hvis bare de 6 andre kan tage den anden halvdel, så skal det nok gå. Stadig lidt over et minut tilbage. Har du en shiny? Så det var egentlig hyggeligt nok. Nej, det har jeg ikke. Det er derfor, jeg tager den. Så måske om vi får en sjov en. Men jeg tror ikke, at jeg putter så meget fangsekvensen i, hvis ikke den er shiny. Så må vi se. Vi krydser lige. Kan vi det med det, han skal have? Kan jeg godt krydse lidt fingre? Du fik den shiny. Okay. Jeg må også have den. Kom så. Ja, jo, det ser jeg ikke. Men så må jeg hellere fange den. Vi giver den lige et par enkelte forsøg, og så hopper vi videre i videoen. Kan jeg ramme det her med et hånd? Bum. Jamen, så ligger min Mewtwo. Og det var lidt svært med gode kast på den her, kan jeg godt mærke. 5 minutter tilbage. Men det var ligeglad. Okay, vi fik den første bold. Det var også en måde at gøre det på, med et totalt skåret kast. Men det er dejligt for optagelsen. Så kan jeg nemlig have det med i videoen. Ellers så tænker jeg, så bliver det for svært at klippe med. Det er desværre ikke særlig god. Nå, jeg skulle have lavet det samme optagelse med Reggie, men jeg blev lidt omringet. Så måtte lige stoppe en gang, og så lige sige, skal tilbage. Men ja, opgaverne. Vi er blevet færdige med første side her. Og jeg kunne forestille mig, at næste side, det er de næste 3 måneder af Community Day, så sikkert noget Weedle og noget Seedot. Men her der er Cinderstone. Det var jeg glad for at se. Seedot, Weedle, Gastly. Okay, det er sådan der. Og så får vi sådan en Puffin i stedet, for jeg kunne godt tænke mig faktisk en Cinderstone mere. Men alligevel, jeg har fået en Cinderstone, så jeg skal ikke brokke mig. Og Charge TM fra en Today Tab. Jeg håber, der kommer en igen i morgen. Det er jeg bange for, at der ikke gør, når der står en dag. Men alligevel, sætter pris på en gratis Elite Charge TM. Det er virkelig, virkelig lækkert. Og nogle flere bolde. Og ikke flere today-opgaver, nej. Men så skal vi ind og lave nogle af de her field-opgaver. Med fang 3 Pokémon. Lav 3 excellence, jeg ved det ikke. Sådan nogle ting, opgaver ligger herinde. Jeg laver dem lige hurtigt, som vi kan se. Så vi giver den gas. Og vi giver den gas med sådan nogle her også. Gas, vi giver den gasly. Det gør vi nemlig. Da-da! Så fik vi til gengæld en shiny. Skulle lige nå at sige det. Og så Magikarp. Et stykke Magikarp shiny. Jeg tror ellers først, det er i morgen, der kommer til at være Magikarps over det hele. Fordi den er sådan forholdsvis ny. Magikarp. Den her tror jeg godt, vi kan pegne. 11 CP shiny Magikarp. Det er lidt throwback til den allerførste shiny Magikarp. Jeg fik 10 CP. Allerførste shiny i Pokémon Go. 10 CP. Jeg fangede den Gyarados ved Maxen alligevel. Det kan måske huske. Det er lang tid siden. Så måske har jeg set, måske ikke set den. Så Toiletikarp var sjov. Det var også en shiny. Men pegne på Magikarp. Og jeg har også fundet XL Candy, men dog ikke lige for den her. Og den har max attack godt nok, det er virkelig sjovt. Kunne ikke lige have haft noget HP også, altså. Det er faktisk ret god. Et styks af Barma Snow raid. Og det her, det er et specielt raid, det her. Fordi at det er det sidste raid, jeg skal bruge til at dinge i level 41. Så jeg har måske, det ved ikke, om jeg har, men nogle af de andre raids, jeg har kørt, også remote raids, jeg er blevet inviteret til. Mange tak til Silas og William, jeg har måske haft kørende på skærmen et sted, mens jeg har lavet noget af det andet. Men jeg har i hvert fald lavet de her, var det 6 raids, jeg manglede i dag. For at komme level 41. Og det sætter jeg rigtig stor pris på, fordi at jeg ved til level 42, som vi skal snakke om lige om lidt, skal jeg bruge en masse EVs. Dem kan jeg så få udviklet og ryddet lidt op af i aften, når jeg er færdig her med
den her omgang community-fokuseret timer weekend. Og det er 2,50 sekunder at tage en abarmersnog. Vi må se, den kommer selvfølgelig frem med timeren lige om lidt. Men det bliver godt for energien at få en hel masse af det. Jeg er også lidt mere med det fyldt gruppe. Jeg skulle nok have mega'et min Charizard. 2 Charizard Stamps. Lækkert. 2 Rare Candies. Og 48 sekunder. Det er lige 50 sekunder, men det er cool. 80 energi. Rigtig lækkert. Og desværre var den ikke blå. Og den er desværre heller ikke særlig god. Den er 1300. Okay, den er virkelig skrædd den her. Så måske lige en lille nok cirkel. Det er omkring, jeg tror, jeg kan ramme. Så skal vi her til at angribe og bare med snow. Let's go. Takker. Boom. Der er den der. Excellent. Hvor er det godt. Hov. Jeg har min mikrofon lidt tættere på. Så rent faktisk kan høre mig. Så er den der. Det var mega nice. Vi fik også en mega candy. Det sætter jeg rigtig stor pris på. Så den er desværre ikke sådan specielt god den her. Men hold i det. Vi skulle have den for Raiders skyld. Fordi det der sker nu. Det er super duper hype. Skal I bare så løje. Ind midt i parken her. Da-da! Level 41. Jeg ved godt, der er nogen af jer, der sikkert har gjort det før mig. Men jeg har bestemt ikke haft travlt. Men level 41, det er mega hype. Og jeg er rimelig klar allerede nu faktisk på level 42 opgaverne. Fordi som jeg sagde lige før, det kræver, at jeg får alle Eevees udviklinger. Og dem er jeg allerede klar til. Den ene af dem, for eksempel, hedder Esbjørn, som man skal gå med. Jeg klarer alt herinde, som jeg kan finde en af de her. Jeg tror, jeg kalder den 40+, Eevees. 40+, der. Som vi skal bruge og udvikle om dagen. Og det er jo dag lige nu. Så jeg kan allerede lave den første af dem. Fordi jeg har gået med den. Nu er den min body. Så kan jeg gå ind og finde den igen. Og lave den om til en Esbjørn. Så skal vi se her. Den er 40+. Den her. Så en Esbjørn skal vi bruge til opgaven. Og I kan se allerede nede i hjørnet. Udvikle Eevee til en af dens forskellige udviklinger. Den eneste grund til at lave en udvikling nu, er fordi den skal laves om dagen. Alt andet, det kan lave i aften. Så altså, det kommer til at lave lidt senere i måske videoen her. Ikke helt sikkert. Men jeg skal i hvert fald bruge Esbjørn lige nu her. Og så den anden kan blive til en Umbreon. Den kan lave på et senere tidspunkt. Så ellers, level 42. Kan vi lige kigge de andre opgaver. I har jo selvfølgelig set opgaverne, hvis I så min nyhedsvideo omkring det. Men vi skal bruge en masse bær på at fange Pokémon. Det gør vi i dag. Tillykke med Gastly. Vi skal lave nogle excellent kast, og vi skal bruge items til at udvikle Pokémon, hvilket vi også skal gøre i aften. Så det er så meget fedt. Kæmpe tommel op herfra, at der stiger 41, og du kan arbejde på den her til level 42. Der fik lige en shiny mere, og en shiny, vi ikke har fanget på video i dag. En æbre. Så jeg tror faktisk, den første shiny, jeg har fået af æbre i dag, som jeg kan fange. Kan jeg kilde kaste langt med en hånd? Det kunne jeg godt, men det var lidt skævt. Det der, jeg ramte lige præcis på foden. Så det lykkedes lige. Og mine procenter går meget hurtigt ned i strøm lige nu, kan jeg mærke. Min telefon den bliver kold. Men det var faktisk ikke nødvendigvis æbre, jeg skulle filme. Ja, det var bare en bonus, den lige kom, mens jeg skulle til at gøre mig klar til optagelse. Fordi at jeg så lige, at en af mine æg, de var ved at klikke. Og det er ikke et hvilket som helst æg. Må du gerne poppe frem spil. Det er nemlig et meget specielt æg. Det er sådan en her. Da-da! Det er et styks tolleræg, der kommer frem. Så det er temmelig hype. Jeg skal se engang. Prøv. Please, den der krokodille kunne være så fedt. Der var ikke krokodille. En lille volleybee. Den er også meget cool, og den er blevet ekstra cool til PvP. Du måske lige frem bruges til noget ultra, hvis man får en, der er god nok. Ja, det kunne være nice. Og 5% er på nu. Okay, jeg har bare mistet 4% på en halv runde nu, så de går godt nok hurtigt ned i procenter lige nu. Det var da vildt. Så jeg nåede heldigvis lige at få Starpiece på. Det andet, det er faktisk også klikket, nu kan jeg se. Så det kommer faktisk frem nu. Så lige venter lidt. Da-da! Det andet Tolkimeras æg. Der må godt være en Sandile. Det kunne være rigtig lækker, hvis det var en Sandile. Den er så svær at få, for det er den, der er mindst chance for. Det var det ikke. Det var en Scraggy, men den er også god. For den er rigtig god i, PvP. Scraggy, dens udvikling. Og det ligner faktisk noget, måske godt kunne bruge til Ultra League. Jeg havde godt nok ikke regnet med, at jeg skulle optage en Weedle på noget tidspunkt. Men excellent på en Weedle. Og det er det, vi skal bruge til at løse vores opgave. Inde i Special Research. Kan man lave en X-Men på en Weedle? Ikke nødvendigvis, det gør jeg bare. Og det var bare faktisk lidt blær faktisk. Min hånd er det hele. Men ja, det skulle vi lave hernede. Fordi jeg har en Special Research her, hvor jeg skulle fange 15 Weedle. Det var der var i midten. Så klemmer vi alle dem her. Og så vil jeg gå ud fra, at vi går i gang med anden halvdel af året i Community Day. Og de giver først mening at gå en hel masse efter i morgen. Så hold da op, han siger mange ting her med. Det var godt, vi ikke læste alt sammen. Og der kommer endnu en stone, kan jeg se. Lækkert nok med Porygons.
Så du har troet med de der orange der. Så ja, Charmander, Porygon, Magikarp. Tada! Shiny! Shiny! Det kan selvfølgelig godt lade os lidt som om. Ja, ja. Oh my god. Jeg tror, det her er det sidste, som jeg, hvad hedder det, jeg mangler for at have fået alle shinies det for første halvår. Ej, så hopper den. Hvad er det for noget? Og hvad hedder det? Så tror jeg umiddelbart ikke mere, jeg skal optage, før jeg sådan skal til at udvikle noget. Lidt senere. Men jeg skal jo finde på at gå og sætte nogle lures på, for at lave nogle Eevees. Okay, to XL Candy. Jeg har prøvet at få tre for det. Ja, men det er for vildt det her. Hvordan er det, man får XL Candy? Så skal jeg lave 40 først. Så ja, shiny, skal lige gå ned og se. Der er gået næsten halvdelen af tiden. De shinies, jeg har fået i dag, jeg har faktisk fået 20 shinies på omkring halvdelen af tiden. Men jeg tror, det er første gang, jeg fik en Weedle der, og så har jeg en Magikarp, som faktisk først rigtig hørt til i morgen. Så ja, tillykke med den. Så shinies, giv den gas indtil videre. Jeg fandt en Mossilure, der spawner græs Pokémon. Så det er jo en unik mulighed for at gå ind og sætte en Eevee over og gøre det til et styks. Jeg kunne faktisk lige tjekke den først. Øjeblik. Det kunne være, den var virkelig, virkelig god. Det var den ikke. Så skulle den nemlig ikke laves til en Leafy, hvis den var rigtig, rigtig god. Men jeg regner med, at jeg skulle også sætte den begge to på. Nu kan jeg bare nøjes med at sætte den en af dem på. Fordi at nu laver vi. Det vil jeg også have. Jeg vil også have Rhyhorn. Så hvad hedder det? Leafyen der er der styr på. Er udvikling. Og vi laver en et ekstra lure lige om et øjeblik. Så går vi over på den, der er herovre. Jeg har fået 20 i dag indtil videre. Så sætter vi en Glacier på. Kan vi stå? Vi skal faktisk tæt på den, kunne jeg lige tænke om. Over til Glacier. Jeg kommer lige sammen, at jeg skal stå ind for den. Det kan jeg gøre på afstand, jo. Så det må jeg hellere gå. Der er en islure, derfor kommer der en Swinub. Den kan faktisk også være spændende, fordi vi har jo fra den der fra 19, Swinub. Så Swinub gider ikke med hjem. Den gad faktisk slet ikke med hjem. Okay, så godt, så godt, jeg har et par stykker i forvejen. Men det der var planen, det var, at jeg hopper herind og siger, Shiny Swarm skal være grøn, så laver vi lige en Glaceon. Det var faktisk godt være god, kan man lige tænke om. Skal vi lige finde en god Eevee i stedet for? Jeg havde en Lucky 93, havde jeg ikke bedre end der. 96. Ja, det kan man, men den skal være så tæt på 100%, som den kan være. Så det er 96. Laver vi til en Glaceon, fordi den er rigtig god. Og så er vi allerede på 3 ud af 7 Eevee-udviklinger, som faktisk er den, der umiddelbart er den sværeste til level 42. Jeg skal bruge 200 bær til Pokémon. Det kan jeg sagtens gøre i løbet af næste stykke tid. Så måske bliver jeg 42 i aften. Må lige se. Og jeg er også spændt på, hvor meget det her kommer til en video, eller vi skal lave flere. Den her Glacier er i hvert fald værd at beholde. 3, 2, 1. Shiny! Bonus. Var det nice. Så er den der. Så sætter vi den op. Så kan vi køre den. Så jeg var altså lige sådan lidt, men jeg synes, at jeg glemte faktisk lidt, mens vi var mange. Og så, nu blev det mange igen. Så er det okay. Så gør vi det lige. Så tog vi lige shiny'en med. Så et stykke shiny Rhyhorn. Så nu tror jeg, jeg har fanget alle dem for første halvår på video. For jeg er faktisk i tvivl om, jeg havde et klip med Rhyhorn. Jeg har lavet så mange klip. Det blev vildt at lave den video. Jeg fik en her for ikke så lang tid siden med Weedle. Ja. Men jeg tror ikke, jeg optog nogen Rhyhorns. Men jeg er super hype over at få den. Også den her Max Attack, den her. Eller lækkert. Så er festen overstået, og det her, det bliver en meget lang video. Klokken er også blevet rigtig mange. Den er 23 om aftenen nu. Jeg har siddet og ryddet op, lavet status, prøvet at finde ud af, hvordan i alverden kan jeg lave 15 udviklinger med items, som jeg skal bruge til level 42 nu, uden at brænde alle mine Sinnoh Stones af, som jeg skal bruge i morgen til dag 2 af Community Weekend, hvor der er Electabuzz og Magmar, der begge to skal bruge Sinnoh Stones som udviklinger. Og så skal jeg også lave de her Eevee-udviklinger. Jeg ved ikke, hvordan i alverden skal gøre det her, uden det tager mega lang tid med videoen. Jeg kan måske spole nogle af de mindre interessante udviklinger over, men de er jo alle sammen interessante, de er alle sammen mega fede, så jeg tænker, det er bare et spørgsmål om at komme i gang, men jeg vil godt gøre det her inden midnat, for jeg synes, det kunne være fedt at ramme level 42 og 41 samme dag, så det er sådan en meget sjov lille bonus, men det er i hvert fald nat nu, så skal vi ikke lige første omgang skifte min body til den her 40+, som stadig er en Eevee, og så lave den om til en Umbreon, sådan så vi har den 4 Eevee-udvikling, og vi så nu kun mangler de tre tilfældige. Det er temmelig nat lige nu, og der er et billede af en Umbreon hernede, som vi så får nu af at udvikle den Eevee her. Så er 4 Eevee-illusion, som det hedder, til level 42, og jeg har mange Eevees liggende, som jeg sikkert også viste sidste gang, jeg snakkede om det, klar til, at vi kan lave alle de forskellige Eevee-udviklinger fra generation 1, altså Jolteon, Vaporeon og Flareon, som er dem, vi står og mangler nu. Så Pokémon, Eevee, dem har vi 71 af, og de skal bare udvikles til nogle tilfældige, og så kan vi jo
krydse lidt fingre for, at vi får en af hver. Fordi at ellers har vi den udfordring, så sidder jeg fast. Men jeg har hørt en lille smule om, at det er blevet gjort lidt nemmere at få de andre, så må det ikke, der er et eller andet, der hjælper os en lille smule med, at Vaporeon kommer her, og så vi får en Flareon og en Jolteon bagefter. Så Eevee fra en ende af, vi starter Vaporeon. Den siger faktisk nede i bunden med det samme, et 6-tal, så den har allerede givet mig anderledes. Den ved allerede, den trigger questen. Så er det måske questen, der er aktiv, eller missionen, der er aktiv, der faktisk tvinger den til, at den næste skal blive en Jolteon nu. Ellers så løser den ikke opgaven. Så vi kan jo passende se, ender det her med at blive en Jolteon? Udvikle? Nej, det gjorde det faktisk ikke. Okay. Den sagde ikke noget i bunden 7, så det her er så ikke en Jolteon. Okay, så det er ikke sådan 100%, men det er der stadig. Fordi det her blev en Flareon. Så er det godt, at vi havde nogle Eevees. Jeg havde ellers hørt lidt om, at der var næsten garanti for, hvad du skulle have sådan næste. Men jeg ved selvfølgelig på forhånd, om den rammer det, jeg skal bruge. Og der er jo sådan lidt 1 ud af 3 chancer. Den her rammer heller ikke. Spørgsmålet, om jeg kan spoler, til jeg rent faktisk rammer den. Sådan der. Der var den. Det tog heldigvis kun en 5-6 stykker. Før at jeg fik mig min Jolteon. Så det var en ekstra Vaporeon og en ekstra Flareon. Så jeg er nummer 5. Så har vi fået en Jolteon til vores level 42 quest. Ja, så skal vi bruge nogle sten. Og de første jeg laver er umiddelbart dem jeg tror ikke er så super spændende. Jeg har items herinde, I kan se der er 14 Pokémon med. Men jeg har en Porygon hernede, en Shadow Porygon, der bruger et item både til Porygon 2, en upgrade, og en Sinnoh-stone til Porygon Z. Så jeg fyrer lige nogle af dem af, som jeg ikke tror er mest spændende, men jeg lader dem stadig kørende som en speedoptagelse. Måske speeder jeg bare det her op, ærligt talt. Nu må se, hvordan jeg gør. Det er for sent nu til, at jeg skal sidde overfor, hvordan jeg redigerer det her sammen. Så jeg fyrer bare løs med nogle af de knap så spændende udviklinger, men I kan selvfølgelig stadig følge med. Den er super spændende, den her lille søde ildabe her. Men det er i hvert fald en ny Dex entry. Så langt kan vi simpelthen tage den. Og i hvert fald om igen få den med i videoen. Nu hvor at, vi skal lave en masse item udviklinger. Så Panseer til en Pansage, som godt nok ser. Nå nej, den lille hedder Pansage må det være. Og den her, den hedder noget, hvad hedder den? Pimmi? Jeg ved ikke, den ser virkelig, virkelig fjollet ud, og det er stadig en ildtype. Så har vi en Shadow Ralts, som vi skal have udviklet først til en Shadow, jamen sådan hedder mellemstadiet inde, Kirlia hedder den, Shadow Kirlia, og så skal den laves om til en Shadow Gallade, som jeg faktisk længe har ønsket mig at have til PvP, fordi at den er også virkelig skrøbelig. Men den har Confusion, som der slår rigtig, rigtig hårdt, og med en Shadow Pokémon er den fuldstændig hjernet. Og så er den rimelig god, den her, til PvP 98,1 eller andet. Det er rimelig godt klaret af en Shadow Pokémon at være så optimal til PvP. Og det er en Confusion, altså, der bare sletter fuldstændig. Hvis I synes, Hypno sletter med Confusion, så skal I prøve en Gallade. I hvert fald en Shadow Gallade, hold gal med Confusion. Den kommer til at være fuldstændig vild. Men så ellers den sidste her, det er en Shadow Porygon, og jeg ved ikke, om den skal bruges til noget som helst, ærligt talt, men det er en Shadow, og jeg fik udviklet den til Porygon Community dag, så det er godt, der lige var en Community Weekend, hvor jeg kan indhente det, og den har selvfølgelig fået en upgrade nu for at blive til en Shadow Porygon 2, som jeg synes faktisk, den er sjovere end Porygon Z, fordi det er sådan en lille badeand, synes jeg, men vi skal den hele vejen videre til en Porygon Z, som kræver en Sinnoh-stone, og nu har vi så brugt de 15 items, vi skal bruge til at komme i level 42. Vi lavede også en Rhyperia, som er bare spolet ind over. Det er ikke fordi Rhyperia er kedeligt, det er faktisk en af de mest interessante Pokémon, vi har haft i 20, fordi den kan du bruge meget, meget effektivt til raids, men jeg blev simpelthen nødt til at skære grænsen et eller andet sted. Men kan selvfølgelig lige tjekke, jeg har Tri-Attack, og så kan jeg lige vise lynhurtigt, at
98% Rhyperia. Altså, det er vildt. Det er rigtig godt. Og har nu Rock Rigger, som er det, den skal have. Så det er super duper lækker. Så er vi klar til at dinge level 42. Kom så med den. Det står faktisk allerede nede i hjørnet, men kom der. Da-da! Level 42. Hvor er det bare mega hype. Level 41 og level 42 på samme dag. Ja, og så det, jeg ikke lagde mærke til det som sidste gang, det er jo, her får du selvfølgelig XL Rare Candy, som du kan bruge til en eller anden Pokémon. Får nogle ekstra Raid Pass og så videre. Rigtig mange gode items. Og level 42, ja, til level 43, der skal vi have 100.000 Stardust. Det får vi i morgen. Vi skal lave 200 super effektive Charge Attacks. Det får vi ikke i morgen, for så meget kæmper jeg ikke i morgen. Fange 5 Legendaries, det kunne godt være. Men der er ikke super langt faktisk til level 43 heller. Så det kunne godt være en grind, jeg kan arbejde på sådan i den nærmeste fremtid. Så 41 og 42, samme valg. Det er altså med lækker nok. Og jeg skal lige skifte min body. Men ellers så er vi forholdsvis klar til Community Weekend dag 2. Jeg har stadig et par Pokémon her, der er tagget som Community dag, som skal udvikles. Blandt andet en Shiny Weedle. Ikke fordi den er super spændende, men det der er det sjove ved den, det er faktisk, det er en 96'er. Det er en 96 Shiny Weedle, som vi skal have udviklet i morgen. Måske næste video, jeg ved ikke om det bliver videoen her. Jeg har en anelse om, jeg skærer videoen her fra dag 1 til dag 2. Fordi der er allerede nu optaget alt for meget. Men det bliver super fedt. Der er et par Pokémon ekstra, som vi skal glæde lidt til at få udviklet. Nogle Shadows, nogle 19, og ja, et par Shinies selvfølgelig. Hallo Jesper, du glemte dig noget ret vigtigt, at vise så mange Shinies du fik. Men lige inden vi snakker Shinies, så snakker vi lige antal Pokémon, jeg har fanget. Det er ikke nogen sådan super rekord, men det er meget fedt lige at få tal på det, sådan så I kan se, at det er sammenlignet med, hvor mange Pokémon jeg har fanget i alt. Så jeg startede lidt i 11 her med 89.896 Pokémon fanget. Jeg startede også med 3,9 millioner Stardust og 33.000. Jeg endte med her lidt i 6, så faktisk et stykke tid efter kl. 17, og have fanget 90.832. Så det ligner, at jeg har fanget 950-60 stykker. Jeg vil tro, de 40 af dem måske har været lidt fangster og lidt bytteri efter, hvad hedder det, klokken 5. Så lad os bare sige 900 for at have et dejligt lige tal. Og så Stardust, 3,9 millioner, 33.000. Og her, 4,2 millioner. Så der er 100.000. Det er omkring. Ja, 270, hvad hedder det, 1000 Stardust på de 6 timer og en lille smule mere. Så det er meget tilfreds med. Ikke nogen rekord, fordi verden tre gange starters, eller rigtig meget candy, eller rigtig mange fangster. Men bare lige en sammenligning, så er altså lige 100 Pokémon. Og så inden her skriver vi Shiny. Jeg har 848 Shinies nu, fedt. Og Age 0. Det er alle de Shinies, jeg har fået i dag. Så jeg har fået 49 Shinies. Og de to af dem. To af dem, ja. Måske tre. De Charmander og Weedle i hvert fald har jeg fanget efterfølgende. Jeg mener også, jeg har fanget Gastly. Så jeg tror 46 inden for de 6 timer, og så 3 mere her i løbet af aftenen. Så 49 Shinies, 900 Pokémon fanget, og 270.000 Stardust. Det var status, så det var lige den indre statistik, der også lige skulle have plads i videoen her. Ja, lad os komme tilbage til slutningen. Men vi synes, at den her video, den var vild og fed indtil videre, så stik videoen her et like, det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Jeg vil også sætte rigtig stor pris på, hvis I har lyst til at komme forbi min livestream, twitch.tv/gojesper, onsdag og fredag. Så I kan ses på livestream, så kan det være, at vi ses i den næste video. Hej med jer.